Hej, mit navn er Lisbeth Mejland. Jeg er psykoterapeut, og jeg har klinikken her i Svendborg, der hedder hypnoserummet.dk. Jeg vil i dag fortælle lidt om angst, de forskellige former for angst, der er. Der er jo mange slags, fra den generaliserede angst, hvor man er mere eller mindre bange for alting. Så har man præstationsangst og eksamensskræk og tandlægeskræk og alle fobierne, som har med edderkopper og elevatorer osv. at gøre. Det jeg vil sådan holde mig lidt til i dag, det er nu ferien, den er over os. At rigtig mange mennesker vil gerne ud at rejse, og gerne så hurtigt som muligt komme frem til deres bestemmelsessted, så de kan nyde ferien max. Det er så det, man vælger at tage en flyvemaskine. Men det er bare ikke alle mennesker, der synes, det er så rart at skulle ud og flyve, og derfor så begrænser det en del i deres liv, at de ikke kan det. Det er dybt ubehageligt for dem. De kan simpelthen ikke få sig selv til at gå ind i sådan en maskine. De symptomer, de mennesker, der er kommet hos mig, de har fortalt om, det er hjertebanken, det er svedige hænder eller sved over hele kroppen. Det er der, hvor amygdala, vores kamp-flugt-center, tager over og kaprer hjernen, så der ikke er nogen kontakt mellem tanker og handling. Man ved ikke, hvad man gør. Dybt ubehageligt og ikke mindst meget, meget ydmygende situation at være i. Der, hvor man står og skal ind i flyveren, fordi man prøver at tage sig sammen for familiens skyld, og så er man faktisk nødt til at bakke ud, eller også så sidder man og græder og har det rigtig dårligt inde i flyveren på vejen. Men det er der noget at gøre ved. Hypnose er et redskab, som kan løse alle følelsesmæssige problematikker, så alle former for angst kan løses på den her måde. Det, man skulle tro, det var jo, at man har oplevet et eller andet med en flyver, og så er man blevet bange af det. Men det er meget sjældent. Jeg tror faktisk ikke, jeg har haft nogen her i klinikken, der har haft udløst angsten af en decideret flyvetur. Men det er noget, der opstår meget, meget ofte i barndommen, i meget tidligt stadie i barndommen, hvor man nede i børnehøjde og med den kognitive udvikling, man har på det tidspunkt, ikke er i stand til at løse det logisk. Det vil sige, at man får en følelse i kroppen af, at et eller andet er meget, meget farligt. Man kan ikke udtrykke det, men man begynder at græde, fordi det er den udtryksform, man har på det tidspunkt. Forældrene trøster, man ved ikke, hvad det er, og man får aldrig løst problemet, sådan at man kan slippe det igen der. Det sætter sig i kroppen, og så når man bliver voksen eller større, så har man den her følelse i kroppen, at nu er det bare så forfærdeligt, og det hele reagerer ind i kroppen. Under hypnosen, der går man jo, al hypnose er selvhypnose, så der går man ind og finder en ressource i sig selv, som gør, at man er i stand til at sætte sig i en flyver og slappe af og nyde turen. Og jeg tror, alle der har nået at prøve det, de bliver meget overrasket over, hvor let det er for dem at gå ind i den flyvemaskine og sætte sig ned. Selvfølgelig altid med lidt forbehold første gang, fordi man kan næsten ikke tro, at det er rigtigt. Men når man så har været der en gang, så slipper den. Så kan man mærke, at nu er der bare ro på. Alle former for angst, alle former for følelsesmæssige problematikker kan løses med hypnose. 1 til 2 gange, samtidig mere. Men i forhold til, hvad du lider afsavn af, så er det en lille udgift i forhold til. Hvis du får lyst til at høre mere, eller prøve at komme i hypnose og slippe de her angsttyper eller problematikker, du har, så kan du ringe til mig på telefon 71 70 47 03, eller gå ind på min hjemmeside www.hypnoserummet.dk og gå ind under kontakt. Der er der en kontaktformular, som du kan udfylde og skrive lidt om, hvad dit problem det er. Og så kontakter jeg dig, sådan at vi kan få aftalt, hvordan vi kommer videre, så du kan slippe dit problem. Jeg håber, jeg ser dig, hvis du har lyst til det, og ellers så skal du have tak, fordi du lyttede med her.